De er simpelthen så vant til at blive fodret, så de... Du er ikke, det er ikke sådan, du er bange for, at de sænker båden ved, at de alle sammen møller op på den. Nej, ikke med det udgangspunkt, jeg havde. Nej. Ja, det er også godt, det der. Den motor skal lidt mere i vandret, det må jeg sige. Det tror jeg ikke, det gør noget. Der dråber kommer der nogle gange. Altså jeg vil så sige, at der kunne... Yeah.
Hvis nu jeg slapper helt af, ja, så synes jeg, den bare ligger smukt på vandet. Ja. Det ser jo rigtig fornuftigt ud. Det er godt. Ja, fornuftigt. Hold da kæft. Ja, så er jeg også. Ja, det er helt fantastisk. Ja. Ja, og jeg er bare lige...